Aarhus Rundt. Endelig har et længe savnet arrangement fundet vej til Aarhus. For nogle uger siden kunne børnefamilien komme til lærersal samlet i en stor børnebazar. Det foregik i Energipark Aarhus Stadion. Det er en event, vi kører to gange om året. Vi kører den her gang 5. og 6. marts. Vi kommer til at køre den igen i september i efteråret. Det er ja, det ultimative lærersal, forstået på den måde, at vi har en masse børnefirmaer og butikker, som kommer med kollektionsprøver og forskellige varer, som de sælger til stærkt nedsatte priser. Min søster Nana Lønge Larsen og min søn Mikkel Lønge står som arrangør for eventen. Og ja, så sørger vi for at rekruttere alle de her firmaer og butikker. Og så foregår det på den måde, at de selvfølgelig kommer og stiller op. Og så står vi for markedsføring og location og for at sælge selve setup'et. Det er jo primært fra 0 til 12, vi har i med hensyn til børnetøjet aldersmæssigt. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, det ved alle. Det er jo mor, der shopper amok, når den her type events foregår. Så de er meget målrettet, dem der kommer. Vi har så samarbejdspartnere indover i forhold til vores børn. Alle får udleveret et gratis magasin fra vores børn i indgangen. Så har vi så selvfølgelig sørget for til den her type arrangementer, og så får der nok med kontanter i hallen, fordi det giver et øget salg til udstillere, som selvfølgelig er vores kunder som arrangører. Så derfor har vi lavet samarbejde med Nordea, som har stillet en container op hele weekenden, så at vi er sikre på, at det setup bliver. Min søster og jeg, vi fik jo idéen lidt som på den sjove måde i forhold til, at vi kunne se, at der var et behov for det her. Det var egentlig min søster, der først kom på det, fordi hun har fået to børn og kunne se, at der var ikke rigtig noget i Jylland af den her type arrangementer. De gør det på Sjælland, men der var ikke noget rigtigt herovre i Jylland, og så valgte vi ligesom at gå på det. Jeg arbejder til daglig administration på en firma, der hedder Metropol, som laver forskellige tøjmærker, Snop, San Martis og Market Brand. Og vi har egentlig, ja, jeg har kørt deres outlets de sidste 6 år. Og så var der en dag, hvor man så ligesom siger, kan man ikke prøve at lave det her selv? Og så kom min søster med ideen, og så har vi egentlig taget den derfra. Det har været en stor rejse. Det er jo et halvt års arbejde, der ligger bag en weekend. Så det er ikke bare lige at stille nogle bord op og stille nogle initiativer op og så ringe til et par kunder. Der er meget mere i det end det. Ja, og det kræver også meget markedsføring, så der er selvfølgelig også mange penge, man investerer i sådan noget som det her. Men hvis man ikke selv tror på det, så skal man helt lade være. Men det gør vi jo selvfølgelig, og hvad vi kan se, vi havde 4.000 besøgende sidste gang. Og ja, det virker meget lovende i dag, så jeg håber på, at vi kan komme op på en 5-6.000 i løbet af weekenden.